Pudding. Go!
Samuel is in green, all the way on the other side. He's that gold. Thank you.
Så er jeg nede midt.
Boom. Sag's dann auf!
Hvad siger du? Skal du ikke spise noget og tænke sig? Og jeg har ikke engang set, at der var skål i. Raben er ikke så høj i Sverige, for at blive Oh, that's
Ja, det er
Ich bin ein bisschen.
Ja, det jeg mener, hvor det er, det er simpelthen, det kan du simpelthen ikke se, om du kan ikke se, om det er sådan. Den sad godt. Godt, boys, vi rykker. Thank you.
Det var trøl, det var Oskar, vilket står det? Va? Hej. Ja, ja, ja.
Ja, aber.